friske artiskokker er den lækreste delikatesse. Start med at brække stokken af. På den måde får du de små fibertråde med ud. Kom artiskokkerne i en gryde med vand og lidt salt. Sørg for, at bunden vender nedad. De skal koge i ca. 45 minutter. Imens laver du en lækker dressing med sennep, olivenolie og masser af krydderurter. Start med sennep og eventuelt lidt mayonnaise og rør så olivenolien gradvist i. Sørg for, at den hele tiden samler sig, inden du hælder mere olivenolie i. Til sidst tilsætter du krydderurterne. For at mærke, om artiskokkerne er færdige, tager du fat i et blad. Hvis det går nemt af, er artiskokkerne færdige. Dyp enden af bladet i dressingen og skab kødet af med tænderne. Resten af bladet kasseres. Når du når ind til bunden, tager du de små frøhår af. De skal også bare smides ud. Spis bunden med dressing. Det smager virkelig godt.